Selvforelskelse er jeg besat. Sind og sjæl og hvad der ellers er. En kvindes ansigt gav naturen dig, der hersker over mig, som hersker inde. Når malm, sten, jord og bundens tavke efter og ærgeløst er død for sin bekomst. Jeg maler mod til lige ud at sige, mit ønske er Ulborgen elskovsten. Jeg elsker to, der henrykker og nærer, og som to ånder kæmper om min sjæl. Kan du nu gav dig det som intet sted? Elsk mig som før. I sort Elsk mig som før. som en fakkel. Elsk mig som før!